Vi har om George Washington. George Washington er vokset op i en af de 13 kolonier, der hedder Virginia. George Washington blev født den 22. februar 1732 i Fredericksburg, Virginia. Da han var 3 år i 1735 flyttede hans familie til Little Hunting Creek Plantation, eller som det senere blev kaldt Mount Vernon. 3 år senere i 1738 flyttede han med sin familie til Ferry Farm ved Rappahannock-floden, der ligger modsat af Fredericksburg, Virginia. Der voksede han op og boede indtil han flyttede hjemmefra. Historikere er i tvivl om, hvor han gik i skole hen. På det tidspunkt var George 11. Havde hans forældre 5 børn, 13, og der er 3 piger og 2 drenge. Familien Washington. George Washington blev gift med Martha Washington i 1759, indtil hans død i 1795. Martha Washington havde 2 børn med en anden mand. Georges far hed Augustine Washington. Han var født den 12. november i 1664 og døde den 12. april i 1743. Han var gift med Georges mor Mabel Washington. Mabel blev født den 30. november i 1708. Hun døde den 26. august i 1789. George havde 9 søskende, 3 søstre og 6 brødre. Hans søster hed Betty Washington Device. Hun blev født i 1733 og døde i 1797. Jane Washington blev født i 1699 og døde i 1729. Mildred Washington blev født i 1671 og døde i 1701. Hans brødre hed Lawrence Washington blev født i 1718 og døde i 1752. John Augustine blev født i 1736 og døde i 1787. Samuel Washington blev født i 1734 og døde i 1781. Charles Washington blev født i 1738 og døde i 1799. Augustine Washington Jr. blev født i 1920 og døde i 1762. Woodrow Washington han blev født i 1716 og døde kort tid efter samme år. George Washingtons tænder. Der fandtes en vandrehistorie om, at George Washington havde tænder af træ, men ifølge en undersøgelse i Washington af blandt andet en retsmedicinsk antropolog fra Pittsburgh Universitet, havde han tandprotester, altså falske tænder, lavet af guld, flodhest, elfenben, bly og tænder fra både mennesker og dyr, inklusive fra heste og æsler. Fakta om George Washington. Han er på dollarsedlen. Washington D.C. er opkaldt efter ham. Præsidentlivet. George Washington var den første amerikanske præsident i USA. Han blev præsident den 30. april i 1789, og 8 år senere gik han af den 4. marts 1797. Under hans tid som præsident tilføjede han 10 tilføjelser til den amerikanske forfatning. Først og fremmest om de individuelle rettigheder for hver enkelt person, men også delstaterne i USA's rettigheder. Han er den eneste amerikanske præsident, som ikke har boet i Det Hvide Hus i Washington D.C., da det først blev færdiggjort efter hans død. George Washington boede som præsident først i New York og senere i Philadelphia. George Washington døde den 14. december i 1799 af alderdom i hans hjemby, Mount Vernon, Virginia. Han blev begravet i sit eget hjem i Mount Vernon. Han elskede sit hjem så meget, at han blev begravet i hans egen have. Han blev begravet den 14. december i 1799.